God dag alle sammen, og velkommen til øh, endnu Q&A. Den har været en en lille smule lang tid undervejs, øh, og det må jeg meget undskylde øh, min kæreste, så jeg har haft ferie. Øh, og normalt er vi sammen, så er der er ingen af os, der har ferie, øh, og det betyder, at hun er i skole, og vi ikke har lige så meget tid sammen. Så vi har brugt rigtig meget tid i i den her uge sammen, øh, så det er derfor, jeg ikke lige har haft tid til at øh, få en video op. Det er Q&A. Øh, den fik et rigtig dejligt og rigtig godt feedback på sidste gang, jeg lavede den, så det er noget, jeg kommer til at lave mere trust me, det har bare lige været øh, længere undervejs. men øh, jeg regner med, at det kommer til at gå lidt lille hurtigere. Vi skal høre en klik i baggrunden, så det vil jeg lige klikker igennem nogle, hvad hedder det, nogle spørgsmål, som man skal svare på. Så ja, yeah, let's uh, get to it. Det første spørgsmål kommer fra St. Kaiser. St. Kaiser, undskyld hvis jeg fuldstændig bobber nogle af jeres navne op, øh, men han spørger skal man reducere ens daglige protein ned under kort, jo mere man korter ned i vægt? Øh, og ja, det, det skal man egentlig, øh, jo længere øh, jo mindre om ens kropsvægt er, jo mindre ens ligevægtsindtag, og jo mindre mængde protein har kroppen brug for. Dog vil jeg så sige, at i stedet for at kigge på ens proteinmakro, vælger jeg nok hellere at kigge på ens kulhydrater og fedt, og se man kunne sænke dem i stedet for. Men hvis man føler, man allerede er langt nede i, i og fedt, så kunne man godt se på, om man har brug for en lille smule mindre protein. Jeg vil i hvert fald genregne mit ligevægtsindtag, og så køre igennem hele proceduren i at protein med kulhydrater og fedt for at se, hvor meget den brug for. Næste spørgsmål kommer fra øh, nogle af dem på Instagram, by the way, og nogle af dem fra YouTube. Um, jeg lavede en story fra Instagram, så nogle af dem er fra her. Andet spørgsmål, det er fra Oliver Flintergaard, og han spørger, hvor gammel var du, da du startede med at træne seriøst? Jeg var lige ved at blive 15, hvis jeg ikke husker helt forkert. Jeg tror, det var 2-3 måneder før, jeg var ved at blive 15. Øh, der blev meldt ind i et øh, lokalt fitnesscenter tilbage, der jeg boede på Lolland. Så cirka lige før jeg var ved at blive 15. Jeg flyttede så til København cirka der jeg blev de der 15 år. Hvor jeg så startede i noget der hedder Butchers Garage, tror jeg det hedder. Det er lukket nu, det hedder kun Butchers Lab. Men der tror jeg begyndte så at træne seriøst. Så cirka de der 14-15 år. Før det der trænede jeg hjemme med ikke tunge håndvægte. Meget meget lette håndvægte, fordi jeg ikke havde andet. Og spar min kropsvægt. Men sådan en seriøs træning, det var cirka ved der var 15 år. Det næste spørgsmål, det kommer fra Larsen underscore underscore. Fitness. Jeg tror, der er to underskores. Og han stiller et meget fint spørgsmål, som lyder. Hvorfor valgte du lige Daniel Rigsgaard frem? Jeg tror, du skal frem for Ibsen, kender Robert eller diverse andre coaches. Jeg valgte Daniel Rigsgaard, fordi nu har jeg, nu har jeg hvad hedder det, fuldt om et stykke tid, og jeg har set, at han har haft klienter, eller klienter, hvad hedder det, atleter op til konkurrencer de sidste, både her i 2018 og 2017, og jeg er ret sikker på, at han også i 2016, hvorimod Ibsen, ikke fordi jeg ikke tror, at han er dygtig, han er rigtig, rigtig dygtig, men han er kun her i 2018 har sin første klient oppe til, til Newcomer, så jeg tror, at Daniel Rigsgaard har en lille smule, smule mere erfaring, når det kommer til at have klienter til, til konkurrencer. Så ellers i forhold til sådan noget som Ken Robert, øhm, Ja, nu, Dan Risgaard og Ibsen har jo kun naturlige atleter, og så tror jeg, at jeg bare, at den øh, ligge der. Han stiller også spørgsmålet, om jeg har skænket fortrydelsestanken ved ikke at stille op i år. Endelig tanke. Og jo, det har jeg helt klart. Øh, specielt der med øh, Fuldt Magni, øh, som fik en super flot plads, by the way, til øh, Men's Junior den høje klasse, øh, der skulle følge ham og så, hvor utrolig godt han så ud, og hans, det, det, hele var bare... Altså fra min side, nu hvor jeg havde øh, allerede fået bulket mig godt op igen, savnede jeg ja, det der lean, shredded look, og især når Marnie var så langt nede og fuldt... Hvor fandme, hvor sindssygt godt han gjorde det, og, og, hvordan det hele foregår, når man er til konkurrencen. Jo, det var sådan ret... Din, øh, jeg ved ikke, om det var en fortrydelse, om jeg synes, jeg har fortrudt det, men, men jeg har tænkt over, hvorfor... Øh, ja, hvorfor jeg, hvorfor jeg stoppede, og, og, jeg har tænkt over, hvad hedder det, ja, grunden til, at jeg stoppede, og hvorfor, hvorfor jeg skulle gøre det, og hvorfor jeg ikke skulle gøre det. Men øhm, der har været en masse tanker bag dig, og det var der også, før jeg, jeg, tog valget om at stoppe. Så, men ja, alt blev tænkt igennem, før jeg lavede det, det afsluttende valg med at jeg ikke at skulle stille op. Så tusind tak for spørgsmålet. Næste spørgsmål er en øh, YouTube-kommentar fra Victor Gro Engård. Håber jeg, hun spørger, hvad er min holdning til stivet? jeg har lavet en video om det, men meget hurtigt lige kørt den over igen. Jeg synes, at det ude er fine nok, så længe man ikke klamer natty, så længe man ikke siger, at man er naturlig, mens man tager dem. Så synes jeg egentlig, at det er helt fint. Jeg har ikke noget imod folk, der tager dem. Folk skal have lyst til at tage dem, hvis de har lyst til det. Jeg er sådan set ligeglad. så længe det ikke går ud over folk, der ikke tager dem. Hvis det er til konkurrencer, lad være med at stille op til naturlig konkurrence. Lad være med at sige, at du, ikke, er, altså lad være med at, sige, at du er naturlig, når du så steder. Ja, det synes jeg faktisk er fint, nok. Folk skal, lyst, øh, folk skal have lov til at gøre lige præcis, hvad de har lyst til, så længe det går ud over andre. Øhm, så hvis det ikke går ud over andre, så fyres mange nåle op i øh, ballerne, som, øh, som du har lyst til, så længe det går nu. Nu tager vi lige to hurtige spørgsmål, for jeg tror jeg faktisk ikke, vi har tid til mere. Øh, næste spørgsmål, nu fik jeg ikke lige skrevet, hvem det var fra, men jeg håber, personen så vil ved det, så skriv en kommentar, hvis du ser en video. Ja. Yeah. Øh, hvor mange kilo tog jeg på det første år, jeg trænede? Øhm, for at se de der, der var øhm, fra 14 til cirka lige før 16. Jeg kan huske, jeg tror, jeg, jeg vejede noget, der lignede 62 cirka, da jeg var de der 15 år. Hvis jeg kan huske helt forkert i forhold til de vanvittigt mange vægte, jeg har skrevet ned. Øhm, og så vejede jeg cirka 6-67 øhm, der i, i starten af mine 16-16 år eller sådan noget. Lige under 70 måske. Så i forhold til muskelmasse har det måske været 4 kilo. Og selve kropsvægt med fedt og det hele har der nok været 7 til otte. Grunden til, at jeg ikke har taget mere muskelmasse på, er, at jeg lå et underskud langt største del i starten af min træning, da jeg i mit hoved skulle spise sundt, kort og kort sundt. Og det ville blive, det ville stor af. Der havde jeg ingen idé om, at man skulle ligge et overskud for at tage ordentlig muskel på. Så de første måneder, der lå et underskud kalorier, øh, og bygge ikke særlig meget muskel i forhold til, øh, hvor meget jeg kunne i min øh, beginner gains Periode. Lige det, er det, sidste spørgsmål, det er fra Philip Ryssel. Jeg når kun, uh, kun en enkelt af dem, og jeg vælger at tage fordele og ulemper ved meal prep. Fordel, det er super nemt. Man skal ikke tænke på måltider. Det er forholdsvis hurtigt, for det siger, at det tager lang tid. Så du kigger på tid i forhold til at lave meal prep, og forhold til at lave hver enkelt måltid. Det meget hurtigt at lave meal prep. Man kan have mere styr på sin kost, man får ofte spist mere rigtigt. Så der er en egentlig rigtig, rigtig mange fordele ved dem. Det eneste, jeg synes, der kan være lidt negativt ved det ved meal prep, det er, at man er meget, meget fastholdt i én ting. Det, man kan godt lave flere ting øh, ad gangen, men igen, det er en lille smule anderledes end det der med at kunne være fri og bare sige, nu spiser jeg det her, eller nu tror jeg at spise, eller mig være nede og købe et eller andet, øh, i stedet for at skulle spise det samme næsten hver eneste dag, og have det, man kan sige, allerede lavet til en hver eneste dag. Så der er en masse fordele, men selve friheden ved at kunne spise lyst til, er en smule mindre end hvis man nu for eksempel kører flexible dieting og kunne spise hvor man lyst til så jeg håber at jeg går over tid hvis jeg er det så har det måske været noget sort skærm eller noget andet jeg håber at I kan lide det her Q&A jeg synes det er super hyggeligt at, at lave jeg kan få en masse af jeres spørgsmål med ind i videoen jeg kan få jer med ind i videoen så hvis jeg har nogle flere af dem så skriv i kommentar skriv jeres, jeres, alle jeres spørgsmål i kommentarerne og ellers send mig en, en DM slide mine DM's på Instagram hvis jeg har nogle flere spørgsmål. Dem er ikke noget i den her video. De ryger med i næste Q&A. Og så vil jeg give mange tak, fordi I, uh, I gav med. Husk at like, hvis I kan har det. Subscribe. Mange tak, fordi I gav med. Hej. Yeah, like what you to do? My finger got a couple juice you crusty, cause you ain't through. I got my panties up and you would you I might just take your mommy to his dude. She or not, I might just hit it with the screws. Sassy boy, like what the fuck you gonna do? What you gonna do? What you trying to do? Why you crying to your mommy? Don't you know that she's quite a dirty and I party, might just grab a bag Spend it on the nose. Even if I'm at the river I always had a taste. Make a couple diamonds in my head.